Elden Ring er for svært. Conor McGregor skal spille mod en dansk spilfigur. Og så er Dead Rising tilbage igen. Det her er Spilnyderne. Ja. Velkommen tilbage til Spilnyhederne. Mm. Det er faktisk Michaels show, så jeg vil ikke tage over. Men, måske men du jeg skal starte. Lige tage over det her i starten, ja. Fordi at, den første nyhed, det er jo, at der har været drama i Elden Ring Land her i sidste weekend, efter at DLC'en udkom. Ja, det var sidste uge. For lige præcis en uge siden, da vi optagede det her, der udkom DLC'en. Ja, og du gav den 6 ud af 6. Ja, jeg gav den 6 ud af 6. Det er fantastisk mesterværk. Mm. Der er måske nogle ting, hvor man sådan lidt går tilbage og tænker, der er nogle svære ting, men jeg synes stadig, det er et mesterværk. Men da det har fået... Der har sgu været noget sådan noget... hvad er det, man kalder det? Anmelder review bombing, det er det, kalder det. På Steam primært. Og det er to årsager. Det ene er dårlig performance, som jeg desværre også følte en lille smule, men ikke noget, der ødelagde oplevelsen for mig. Det var bare ned til 50 fps, stedet mod 60 en gang imellem. De har så også været ude at sige, at det er muligt, så fordi at indstillingerne på computer vælger by default at sætte raytracing på. Det har de lige været ude at sige, og det skal man måske lige tage af, indtil de laver en patch for det. Men den primære grund til, at det blev reviewbommet, det er fordi, det er lidt for svært. Åbenbart. Okay. Der er i hvert fald rigtig mange, der ikke er glade for, at bosserne er svære. Bosserne er jo de primære fjender i Elden Ring, som har sværhedsgrad i sig. Der er selvfølgelig, når der er mange fjender, så kan man godt dø og sådan noget, men ja, bosserne er jo det primære. Og så, det kommer... Ja, altså, jeg er måske lidt biased, men altså, jeg synes ikke, jeg havde de store problemer med spillet. Jeg brugte så også de ressourcer, der er i spillet. Jeg tror, der er mange af dem, der er reviewbommerne, der siger, det er for svært. Er nok fordi de tænker, at jeg skal ikke bruge nogen af de ting, der er. Jeg må ikke summon, jeg skal kun bruge et svær, jeg skal være helt nøgen, alle de der ting der. Brug nu de ressourcer, der er i spillet, ja, så skal du nok klare den. Men det er så resulteret i, at From Software har været ude med et patch. Jeg tror, den hedder 1.12. Okay. Som så laver en lille smule ændringer. Ikke på bosserne eller noget. Det gør bare de her Shadow Realm Blessings, altså Shadow... Der står Skardu, men det skal faktisk udtales Shadow, bare så I ved det. Okay. Men det der Shadow Tree Blessings, som du får, som er et nyt progression-system, der gør, at hver gang du får en, så tager du mindre skade og giver mere skade. De er blevet buffet en lille smule, i hvert fald de første 10. Okay. Og det vil så sige, at... ja, jeg har ikke taget en graf med, men jeg kan se en graf her. Og det vil sige, at når du rammer de 10 der, så er du en lille smule bedre... Så sådan cirka en 10% bedre, end du var før. Og det resulterer så også i, at du lander på et højere niveau, end du var før. Men var oprindeligt jo ikke klagen over, at det var for svært for dem, som der nægtede at tage de her? Jo, jeg tror ikke, de nægtede at tage dem. Jeg tror bare, de nægtede at gå ud og finde dem. Fordi det er jo en af charmen ved Elden Ring, der er, når du rammer et eller andet sted, du ikke kan, så... går du ud i verden og udforsker for at finde ting, der gør det nemmere. Og det har folk så ikke gjort. De har bare valgt at komme til en mur, og så prøver de at bryde bossmuren ned med det, de har. Ja, ja. De ressourcer, de har. Fordi du starter jo med at tage... normal skade. Ja. Altså, der har du har ingen damage negation. Men de første 10, der ender du altså op på at næsten at have... tage kun halv skade. Okay. Og det er nu, der er, det er, at du kan have max 20, og før nu, der, når du har 18, så er du på det samme niveau, som du var 20 før i tiden. Så du har lige to ekstra niveauer nu. Så de er blevet buffet en lille smule. Ja, jeg ved ikke, om det kommer til at hjælpe så meget på dem, der absolut vælger ikke gå ud og hente de der blessings der. Men de har jo været ude at sige, From Software, at det kunne være, at du skulle overveje at finde de der blessings, i stedet for at tude over, at du ikke kan... Men det er netop det. Jeg synes, det er rigtig poesi, det der med, at der har været folk, som der har klaget over, de synes, at bosserne er for svære, og så siger de, okay, vi patcher det, så det bliver lidt nemmere, men det kræver, at I går ud og finder det, som I ellers har været sådan imod at lede efter alligevel. Ja, og det skal lige siges, at det er svære bosser. Det er nogle af de sværeste bosser, der nogensinde har været i et From Software-spil. Og det giver også mening jo. Ja. Du har gennemført Elden Ring, du har klaret alt, hvad der er jo, så derfor skal du da have en ny udfordring. Ja, ikke og bare... det er, hvad hedder nu, From Software DLC er notorisk også meget sværere end selve spillet. Så det var regnet med
og jeg synes, jeg fik en fin sværhedsgrad ud af det, og jeg glæder mig til at gå igennem igen. Ja, det bliver fedt. Jeg glæder mig til at gå igennem Elden Ring, for at kunne komme over til DLC'en jo, fordi ja, DLC'en er sgu specielt. Jeg hygger mig rigtig meget med det i hvert fald. Men et andet spil, som før i tiden faktisk var svært, og så begyndte det sådan gradvist at blive meget nemmere, det er Dead Rising. Ja. Og det er, at Dead Rising vender tilbage. Igen. Det er netop den første Dead Rising. Som der bliver remasteret i en... Hvad skal man kalde det? Deluxe Remaster. Det er det, de kalder det. Det var også nok for at kunne lave den her pun med. Det er. Og ikke Danmarks Radio, men Dead Rising, ikke? Altså, vi vender tilbage til det velkendte storcenter fra spillet. Jeg tror, det var i 2006, det udkom det originale spil. Til Xbox 360. Og der er det har ikke lige fået en udgivelsesdato, men vi får noget mere at vide her den 1. juli til Capcom Next. Der står så i starten, at i 2024. Oh, ja. Så vi gætter på, at det kommer ud i år. Ja. Det vil også være underligt at annoncere et remaster, og så først det kommer ud næste år. Specielt når det ikke er så stort et spil. 100%, ja. Ikke? Men det er jo en af de store fokuser, som de kommer til at lave med Capcom Next. Fordi Capcom Next er det, som de ville præsentere her 1. juli med. Tre spil i fokus, og det er lidt en tørbrud, fordi de tre spil er jo altså Dead Rising Remaster, hvilket er jo ret interessant, fordi det er jo et fedt spil. Det andet er det her samurai-spil, jeg faktisk altid glemmer navnet på, hvor der er en masse farver og blomster over det hele. Og der er sikkert en eller anden, som... Nå, det der, jeg er med på det. Ja. Og så det sidste, det er Resident Evil Village til iOS. Er det ikke allerede til iOS? Nej, men der er flere detaljer. Nå, det kan være, det er opdateringen. Sikkert nok, I don't know. Det er ikke særlig meget, men det er godt, at de flat lægger sig ud og siger, det er det, vi kommer til at snakke om. Ja, det kan være, måske man kan håbe lidt på, at der kommer noget ekstra oven i hatten. Men altså, lige for lige at tilføje til Dead Rising, det var, at når man kigger på gameplayet, eller i hvert fald det der in-game cutscene, så ser det jo også lidt mere opdateret grafisk ud. Ja. Og man kan også sige, der er lidt over i remake-territoriet, fordi at voice-overen er faktisk er blevet erstattet egentlig. Så det er ikke TJ Ronello, som der var den originale Frank West, der lægger stemme til hovedpersonen. Og jeg tror, det er faktisk stadig det. Jeg kan ikke huske navnet på ham, men ham, som der overtog stemmeskuespillet i Dead Rising 4. Okay. Ja. Så det er selvfølgelig ærgerligt, fordi jeg elskede virkelig originale TJ Ronello. Fantastisk. Ja, når vi kigger på selve grafikken, det her det er helt gamle. Ja, det er ikke en stor opdatering fra Deluxe Edition. Altså den er der selvfølgelig, fordi det er nye konsoller, men fra den originale, så er det en meget stor opdatering. Jo, men også hvis man ser på for eksempel Frank West's, det er jo så remasterne, der kom ud i sådan 10 års jubilæum, ikke? Jo. Men altså, når man ser for eksempel Frank West's hår i det her spil, og hvis man korter tilbage til Dead Rising Deluxe Remasteren, og ser ham ved helikopteren, så kan man godt se, at det der for eksempel, der noget, det ser noget meget noget anderledes ud, så det er lidt mere end en remaster. Ja. Men jeg tror... det er også det. Hvorfor kender de det ikke bare remake jo? Altså, det er stadig... Det starter stadig med R, så de kan stadig skrive DR, jo. Det kan være, at det er noget internt noget ved, men de ikke synes, de har lavet nok arbejde til at begynde at kalde altså, det. Altså, derfor kalder de din Deluxe Remaster. Ja. Ah, okay. Nu vil vi se. Altså, jeg er jo meget stor fan af Toren også, så jeg håber på et eller andet tidspunkt, vi får Toren også, eller i hvert fald off the record. Ja. Det kunne være lækkert. Det. Og måske også noget med 3'eren, det kunne være meget fint. Jeg synes, 3'eren er ret fint spil. 3'eren var faktisk rigtig fint. Ja, det er noget værd. Vi vil gerne have en femmer, og det er okay, hvis de laver en ny figur, hvis de ikke kan få fat i Frank West igen, ikke? Så. Jo. Det behøver ikke at være Frank West. Jeg kan godt lide det, når det er andre karakterer. For eksempel ham fra Toren, som jeg så ikke kan huske navnet på. Chuck Green, det er rigtigt. Ja, jeg synes, han var sjov. Det der med, han var sådan, han havde sådan en... han var Evil Knievel, men som det synes jeg var meget sjovt. Nå, vi skal videre til en dansk spilfigur, som skal dræbe... Conor McGregor. Ja, det er vores velkendte David Bateson-karakter. Hitman, agent 47. Der er kommet en ny opdatering til Hitman World of Assassination-spillet, hvor de har fået fat i endnu en celebrity. Sidste gang var det... hvad hedder han nu? Sean Bean. Sean Bean, ja. Sean Bean, som man skulle dræbe, som var unkillable, og nu har man The Disruptor, Conor McGregor. Og det er en interessant mission jo, det er jo en elusive target, det vil så sige, at den missionen har du kun én chance på. Og så, når du, og så er der 12 timers...
Det er netop den anden del. Det er arcade-versionen, hvor du får en 12 timers ventetid, hvis du fejler den, ikke? Men Elusive Target, som er den, som alle kan få adgang til, altså det, der har du kun én enkelt chance, og hvis du misser den eller ødelægger den, så rører den. Men arcaden er også gratis i en periode. Ellers så kan du købe den for 37 kroner. Okay. Hvilket ikke er så galt egentlig, fordi det er også en meget lille, det er også en meget lille DLC. Jeg har lige prøvet den her i går aftes, fordi den er ude nu. Ja. Og Elusive Target-delen, den er ude til 29. juli. Og det gælder så også den gratis version af Arcade. Så efter det, så er det mandatory, at du skal betale for at fortsætte med det. Men jeg prøvede det var en meget kort en. Det var heller ikke så besværligt. Okay. Det er noget med, at der er en anden figur, som hedder Quinn. Der er en eller anden rigmand, som der gerne vil være inde i UFC. Han er bare her i linden. Så derfor er det, at vores client, han også ønsker i øvrigt, sørg for, at han heller ikke dør. Fordi det er i øvrigt, det er jo ikke bare en UFC-kamp, det er en kamp til døden kamp. Fordi sådan er verden i Hitman. Sjovt nok. Så derfor så er det, at det bedste mål er, at du prøver at stoppe kampen, og så kan du prøve at overtage kampen. Og så slår du McGregor ned, uden at nogen vil fatte mistanke. Sjovt. Ja. Okay. Og så vil jeg altså også anbefale, prøv at gennemføre missionen, fordi der er en lille hemmelighed, der er en lille teaser bagefter. Okay. Så det bliver jo meget spændende i hvert fald. Det er også bare fedt, at de har McGregor med. Ja. Fra Roadhouse. Ja, det er ham fra Roadhouse. Hvem tror du egentlig kunne ellers være et rigtig godt bud i Hitman-serien? Den er svær. Tror du Gyllenhaal måske? Gyllenhaal kunne være meget sjov. Altså han laver meget sådan noget politisk drama og sådan noget for tiden, så det kunne være sjovt, hvis han var sådan en karakter fra sådan noget den stil. Men ja, jeg er lidt i tvivl, faktisk. Ja. Jeg tænker, det kunne være sjovt. De har nogle gange gjort det med, at du skulle dræbe nogle musikere eller et eller andet, ikke? Hvor jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis de havde fat i en rigtig rock. Og jo, der var en DJ her for ikke så lang tid siden, faktisk, som jeg ikke kan huske, hvad han hed. Var det Marshmallow? Nej, det var en eller anden spansk DJ eller sådan noget, ikke? Eller sådan noget. En, som dem inden for, det musik, måske nok ved, hvem er. Okay. Men han var ikke sådan rigtig et kæmpe stort navn, men det kunne være fedt med et rockband eller et eller andet. Ja, du især skal alle dræbe alle i Metallica. Bum. Ja, smid Metallica ind. Ja, det kunne være fedt. Rammer Lars Ulrichs trommestik, springer op i øjet på ham, og han dør. Eller du bare tager den og bare fyrer den ind. Hvad siger I, folkens? Hvem vil I gerne se Agent 47 myrde? Nå, vi skal over til det mest ventede spil i år, Michael. Ja, præcis. Fordi hvis man skal følge IGN, de har netop en app, der hedder Playlist. Og det er en... kender du Letterboxd? Ja, det er basically spilverdens Letterboxd, hvor at du tilføjer hvert fald nogle spil, som du godt kan lide, og anmelder dem, giver min score fra 1-10 og alt det der. Og det er IGN, som der producerede den. Og der er det så, at de har så udgivet listen over folk, som der netop har valgt de her spil, der ikke er udkommet, og trykket på wishlist, som i hvad de ønsker sig her af kommende tid. Og hvis man kigger på den liste, så er det, at det, der ligger på førstepladsen, det er The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Det er ret overraskende egentlig, at den ligger faktisk på førstepladsen over det meste. Altså selvfølgelig, det er jo et Zelda-spil, det er jo meget fedt, men baseret på, hvad der ellers har ligget på listen der, som vi kan lige skrue ned. Yes. Der er rigeligt, for eksempel andenpladsen, der er Doom, Dark of Ages, Dark Ages, som selvfølgelig, den glæder de sig også til lidt længere ned, så kan man også se Gears of War, E-Day og Perfect Dark ligger der også. Assassin's Creed Shadows, den er faktisk også meget ønsket. Men det, som jeg faktisk mest overrasker over, det er tredjepladsen, det er Astrobot. Ja, altså jeg glæder mig lidt til det. Ja. Men jeg tror den ligger over for eksempel Gears of War E-Day, eller for mig, Metroid Prime 4. Jamen jeg tror det er fordi, at det kommer ud tidligere. Så er folk mere sådan, ej, det glæder jeg mig til. Hvor E-Day, der er man sådan lidt, jeg vil gerne lige se noget mere måske. Det kan godt være. Ja, fordi jeg glæder mig til Gears of War E-Day, men der er intet gameplay. Jeg har ikke set, hvad der kommer til at ske. Kan det være, de ændrer det fuldstændig? Ja. Du ved, det er det samme med Doom. Og Doom ligger højt, fordi det er Doom, men jeg tror, det vil ligge over Zelda, hvis det kommer ud i år. Ja, det er måske det. Men jeg glæder mig også meget til Zelda. Det er et andet slags spil. Det der med, at du kan lave ting, og du kan så kan du tage og blive til en fisk, eller du kan tage og forhekse nogle af fjenderne, så de hjælper dig og sådan noget. Det synes jeg, der er meget sjovt. Det er meget fedt egentlig, den der copy ability, som Zelda har fået med i. Og det er netop det, som jeg elskede ved Tears of the Kingdom med, at der er en masse puzzle elementer, der
du kan udnytte og muligvis altså gøre spillet mega nemt eller gøre det mega udfordrende, og det er fedt at de så også har tilføjet det i det her anden Zelda stil, ikke? Så det er meget glad for. Det kommer jo også trit med at Nintendo lige har været ude og annoncere at de gerne vil lave kortere spiludviklingstid. Så det de vil gøre er, på AAA-spil vil de hyre flere mennesker. Ja. Og så vil de begynde at lave flere AA-spillere. Og det her, det ligner sådan lidt en AA-Zelda-spil, ikke? Ja, det er jo også et meget mindre studie, og det er jo, jeg tror, det er det samme studie, som der var blandt andet med til at lave Link's Awakening, remaken. Ja, men stadig er det, hvad hedder det... Ja, jeg glemmer, hvad hans navn er, fordi at de her tid så kompliceret desværre. Jo, Miyamoto... Nej, ikke Miyamoto desværre. Det er, men ham, som der netop er direktøren for de her Zelda-spil, han har stadig stået ved roret for det her spil. Så det er ikke noget med, at de bare sådan kastede det videre og sagde, nå, I gør lige, hvad I vil. Okay. Jeg er stadig meget overrasket over, at de ikke laver noget til Tears of the Kingdom. Altså, at der ikke kommer noget DLC eller noget. Det kan være, der måske kommer til Switch 2'en, hvis vi får sådan en remaster-version, eller en Switch 2-version. Eller sådan en kombination af dem begge to, egentlig. Det kunne også være mega fedt. Ja, sådan, så du kan være sådan til at gå frem i tiden og tilbage i tiden og sådan noget. Det var meget sjovt. Det kunne være sjovt, ja. Nå. Men altså, som sagt jo, altså, hvis jeg bare lige skal kunne lige nævne listen bare lige hurtigt, altså, så I har en rigtig rækkefølge, fordi det er førstepladsen Zelda Echoes of Wisdom, andenpladsen Doom The Dark Ages, tredjepladsen Astro Bot, fjerdepladsen Gears of War E-Day, femtepladsen Perfect Dark, sjettepladsen Mario & Luigi Brothership, syvendepladsen Assassin's Creed Shadows, ottendepladsen et spil, som vi ikke sådan rigtig har sådan kigget så meget på, Claire Obscure Expedition 33. Det ser jeg meget frem til. Jeg synes, det ser rigtig fedt ud, ja. Og så niendepladsen Fable, og tiendepladsen, som der lige nåede ind, og det er Metroid Prime 4 Beyond. Altså, det er tre spil, der blev annonceret til, eller blev snakket om til Nintendo Directen. Ja. Altså, det er jo ret godt gået, vil jeg sige. Det er meget fedt, at det sådan har været med til, at der... Fordi man kan sige... Baseret på alle de andre sådan directs eller hvad hedder det showcases, ikke? Så var der jo ikke noget der sådan virkelig skete ud, men da Nintendo Directen kom, så var folk helt op at køre. Yeah. Altså nyt Zelda, nyt Metroid, man, og Mario Luigi. Og måske er jeg bare ikke Mario en stor, Party. Ja, måske er jeg bare ikke en stor Zelda fan eller den store Nintendo fan. Altså jeg synes at Zelda så meget interessant ud, men det er jo ikke sådan så jeg er helt op at køre over. Nej, det er også fair. Det er også fair. Det jeg nok er mest op at køre over på listen, det er enten Doom eller det der Expedition 33. Det er også fedt. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til Fable, trods at vi ikke ved så meget om sådan gameplay-mæssigt, men det er mere den britiske humor, som der gør, at jeg sådan bliver mere interesseret i det. Ja, Richard Iwadi, som fortæller, ikke? Er det ikke det, han er? Det var det han i hvert fald traileren. Det tror jeg, ja. Men også, hvad hedder det, de forskellige skuespillere, de hed ind, ikke? Og også bare, det bliver sikkert virkelig, virkelig weird, det spil. Ja, det gør det nok. Kan vi gå videre til næste? Ja, andet spil, som eller i hvert fald en anden studie, som der gerne vil køre sådan lidt frem og tilbage mellem AAA og AA og store og mindre spil, det er Ubisoft. Ubisoft lagde en lille interview med deres CEO, og jeg kommer til at slagte hans navn. Yves Guillemot. Du er virkelig en skatter, Philip, for at du kunne redde mig der. Men CEO'en Yves Guillemot har lavet et interview inde på Ubisoft, og det er jo, det skal man jo så selvfølgelig tage med et grænt salt. Det er jo sådan en rigtig sådan ananas i egen juice interview. Vi skal lige interviewe Tom Spencer om Pixel TV. Det vil være en god ting, ja. Hvad er Pixel TV's fremtid, ikke? Ja. Og det er en meget, meget hård interview med sandhed og fakta. Nej, men i hvert fald, han fortæller hvad for nogle små guldkorn i hvert fald. Og der er det jo blandt andet, at Assassin's Creed, det kommer til sådan at skifte stil og størrelse sådan hvert år. De vil gerne køre det med, at det stadig bliver et ordentligt spil, men at de vil gerne sådan hoppe lidt frem og tilbage, fordi der har jo været noget ros for eksempel, at vi gik tilbage til rødderne i Mirage. Ja, gjorde men det. Men nu... Well, det så ikke så godt jo. Nej. Men folk var meget glade for, at det sådan... Var tilbage igen, ja, ikke? Ja, det var stadig rødderne. Well, det var mindre. Ja, det var mindre. Det var det eneste, det var. Men nu er det Assassin's Creed Shadows, det kommer tilbage til den store stil, som vi kender fra Valhalla og Odyssey. Ja, et 500-timers spil. Ja. Noget den duer, ikke? Og der altså, siger han, det bliver ikke hele tiden sådan, jo. Så det kommer til at skifte sådan lidt frem og tilbage. Og en ting, vi i hvert fald også kan forvente, det er, at der nok kommer remakes. Så vi muligvis kan endelig se en god version af det første Assassin's Creed-spil. Om det så bliver et 500 timers version af det, eller om det bliver en meget simpel version, det må de jo så... Ej, jeg skal bare lige tælle, hvornår jeg kan blive glad for det. Og så det, okay, Assassin's Creed 1,
2, Brotherhood, Revelations. Okay, så måske om 5 år, så kommer, så er det lige 3'eren. Åh ja, så om 6 år, så kan jeg blive glad for Black Flag. Jeg tror, du skal gange det med 2, fordi at, det kommer jo til at skifte frem og tilbage, jo, ikke? Så om 12 år, så kan jeg næste år, næste år kommer der sikkert en remake, og så næste år igen, så kommer der Assassin's Creed, Mega Lovehorn. Ja, præcis, ja. Det har de også i koren. De har en masse idéer til Assassin's Creed, og det skal være i forskellige måder, det bliver lavet jo. Ej, vi kan måske være så heldige, at 2-sagaen bliver remaket fuldt. Sådan så at du får alle spillene i 2'eren. Det vil være en god ting, ja. Så vi ikke kun skal vælge 3 år på, eller 3 gange 2 år, så 6 år på, på Assassin's Creed Black Flag, hvilket jo er det bedste Assassin's Creed. Og så en anden kort ting, som de også nævnte meget kort, eller i hvert fald gjorde, det var at, X-Defiance, det er jo de meget glade for, og de er også stadig glade for at lave games as a service, så det er jo noget, som de heller ikke sådan kommer til at stoppe med, og en af de ting, som de føler i hvert fald hjælper rigtig meget på dem i forhold til andre studier, altså ifølge deres interview, det er, at de altså følger nøje med i communityet, og derfor er de jo sådan meget også op på communityet i X-Defiance, og en af de ting, som de selvfølgelig også håber på med X-Defiance, det er, at det bliver taget som et seriøst e-sport. Ja, okay. Så, og det, jeg tænker, ja, nok ikke i det her stadie nu, men hvis communityet i hvert fald er god nok til at kunne komme med konstruktiv kritik på det, ikke? Og så kan jeg er sgu lidt i tvivl. Altså, jeg synes, det er et fint spil, men det er sgu lidt ligesom Overwatch e-sport, hvor jeg føler sgu lidt, den er tvunget igennem, hvis den ender med at blive en e-sport. Muligvis. Men jeg vil sige, let him cook. Lad dem hygge sig med det. Altså, de har lavet en deal-opdatering på det sidste, som folk er blevet glade for, ikke? Både sniper-opdateringen, fordi at de af en eller anden grund valgte, at når man havde en sniper i starten, så... eller da spillet først kom ud, så hvis man havde en sniper og sigtede ned korn... og sådan hardscopet, så hvis du blev skudt på, så gjorde dit scope ikke sådan her. Du stod bare helt musestille, så du var i stand til bare at hardscope, skyde ind i hovedet, og så den næste gang, ikke? Ja. Det har de så heldigvis. Og der var heller ikke noget sådan build-up på det, som andre sniper har, med at den skal lige lade op, jo, ikke? Med, for at lave et one-shot, one-kill, ikke? Jo. En anden ting, som... en sidste ting, de nævner, det er... at der har jo selvfølgelig været meget kritik her for tiden jo, og især også fra Assassin's Creed Shadows, med fordi der mange, det her er racistisk. Det er blandt andet en af de ting, eller sådan noget, ikke? Men der har i hvert fald været mange hadfulde kommentarer, som der er kommet, ikke? Og derfor er det så, har netop fortalt, at han fordømmer de her hadfulde reaktioner. Og han siger også, at andre spilstudier burde også fordømme sådan noget, ikke? Fordi at det er uacceptabelt. Og det gør de ikke, eller... Ifølge ham? Jeg hører ikke andet end folk, der bliver sure over, at folk bliver sure over, at der er en sort eller en kvinde med et computerspil. Jeg hører ikke andet. Jamen, sorry. Jeg er bare budbringeren her, det er ikke? Godt. Som jeg selv sagde, det her, det er en ananas i egen juice. Ja, det kommer så også fra et studie, der har haft ekstremt mange interne problemer. Jeg tror måske fej for din egen dør. Racisme og hvad der nu ellers har været, ikke? Ja. Jeg ved det ikke, det virker lidt ligesom der sidder... Du måske lige, five for nine dør. Ja, du skal ikke kaste med sten, når vi har mange, som der skriver en hadfuld og nedladende kommentar. The call comes from inside the house. det er jo fint nok. Hyg dig i if. Det er... Kan jeg vide, hvornår han får en interview for nogen, der er måske lidt kritiske? Aldrig. Det er måske nok derfor, han sidder i sin egen boble her. Ja. Men altså, jeg er enig i, at sådan noget burde bare ikke altså være... Jeg kan forstå folk, som der kritiserer, selve spilstudiet, og sætter deres had mod dem. Men når det går mod individuelle udviklere, og producer og partner for den sags skyld, ikke? Altså, der er det måske også for ekstremt. Ja, problemet er også så, at det bliver rigtig kritik bliver lidt blandet sammen med folk, der bare smider lort, ikke? 100%. Og det er jo der, hvor problemet er, fordi jeg synes, det er fin kritik at sige, at jeg synes, at folk synes, det er synd, at du skal spille som Yasuke i Assassin's Creed, når du kunne have spillet som en rigtig japansk mand, ikke? Det er i hvert fald, hvad de altså kritiserer. Jeg glæder mig til at spille som jeg skal, fordi han virker som et sjovt bass. Jeg synes, det er sjovt, at der kommer hiphop-musik op, når du spiller som ham. Det skal jeg ikke røve ved, det her. Men
Det var spilnyhederne. Ja. På denne gang. En lidt weird slutning, men hej hej.